Hej og hjertelig velkommen til et nyt afsnit af The Journeyman. Vi skal i dag spille vores vi skal spille playoff simpelthen. Vi fik ikke vores første plads desværre. Så det betyder nu at vi skal spille playoff mod Kapati fra den bedste række. De endte som nummer, nu skal jeg prøve at se, nummer 10. Arsenal og Kiev, de spiller den anden nedrykning, og så Lviv rykker direkte ned. Shakhtar blev mestre. Så det betyder, at, at vi skal ud i to meget, meget vigtige kampe mod Kapati. Vi er ikke favoritter til at gå rykke op. Jeg tror, det bliver meget, meget, meget svært, det her. Jeg ser ikke os selv som favoritter. Overhovedet. Det bliver meget svært. Men vi tager chancen, og hvis vi ikke kan rykke op, jamen, så må vi jo tage en sæson mere i den næstbedste ukrainske række. Jeg har forlængt nogle lejeaftaler. Topalov og Bruninho blev forlængt nu her. Og Bondar blev højst sygt også snart forlængt. Så vi begynder at have en rimelig god stamme på holdet. Jeg tænker, vi beholder så mange spillere som overhovedet muligt på det hold, vi har nu. Det tænker jeg, det vil være bedst for os. Så ja, vi skal møde dem her på, jeg tror vi starter, ikke på hjemmebane? Det tror jeg. Jo, vi starter på hjemmebane. Det må vi se, om det er godt eller skidt. Det vigtigste er i hvert fald, at Kapati ikke får lov til at score et mål. Det skal vi for alt i verden undgå. Men det må vi jo tage, som det kommer. Ja, det bliver en spændende kamp, det er der ikke nogen tvivl om. En meget, meget svær kamp også. Men vi spiller med Sydo på mål, højre bakken, Suk, central forsvar, Bondar, og ved siden af ham, der har vi Pospilov. Og så spiller vi med Meny. Ej, det er ikke Pospilov, han er ikke lige i form. Shatnov. Meny, og så spiller vi med Topalov på midtbanen sammen med Krev. Bruninho på højre. Offensiven, det bliver Susu. Og venstre kant, det bliver Seguko. Og helt op foran, det bliver selvfølgelig Davidov. Godt. Det... Vi har et rimelig godt hold. Vores hvad skal vi sige, faste startelver er faktisk rigtig god. Og jeg tænker faktisk også, at vi... Altså på hjemmebane kan vi godt have fået et godt resultat. Jeg tænker 1-0 på hjemmebane. Så længe at de ikke scorer, det er det vigtigste, de må ikke score, fordi så kan det hurtigt være overstået for os, desværre. Vi må se, hvad der sker. Jeg krydser fingre og håber på det bedste. Ja, der er vel ikke så meget andet at gøre. det skal nok gå det her, drenge. Oh, der er noget ikke galt. Sjovt, den skifter altid om i mine indstillinger. Nærbilleder. Sådan der, tager bare nøgle. Det bliver to meget lange kampe, jeg er bange for, så lad os bare kun tage nøglehøjdepunkten, ikke noget udvidet eller noget. Det er så meget afgørende for vores sæson, og se om vi skal fortsætte næstbedste række, eller om vi kan få en oprykning. Det var fedt med en oprykning. Det var det ikke. Ingen tvivl om det. Men der er lang vej nu. Ja. Tæt på. Kom så. Bliver en lille smule presset. Jeg synes, tænker godt, vi kan forlange lidt mere. Blok godt langt ind over. Hvorfor i alverden skubber han til ham? Bolden er der væk. Gud. Det er noget værre. Det er godt reddet, mand. Det er vigtigt. Det er jo højere forfærdeligt, hvis de kommer foran allerede. Vores vigtigste plan, det er at holde 0, så... Er den væk? Jeg troede faktisk lige, der var hånd på der.
Og nu for langt mere, for langt mere. Bliv ved. Kom så. Op og pres. Pres, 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 pres. Nej. God redning. Ligger den indover. Kommer der. Bruninho. Skal han frem. Kommer han også. Godt spil frem det der. Seguro. Brandar. Spiller han helt ud til Bruninho. Skal han indover. Kommer han der. Bliv nu ved med pres. Bliv nu ved med at holde presset. Krev. Sosu. Spil nu, spil. Han skyder. God redning. Desværre. På linje med hjørnesparket. Den er over. Ja, sådan der. Kom så. Det er udmærket. 0-0, det er fint. Ganske udmærket. 0-0 her, så er det udebanemål til mig på deres udebane, så skal de sgu nok gå. Sekoko, det er godt taget det der, så skal han spille fremad. Topalov. Karev, Sosu. Topalov. Karev. Sådan der. Davidov. Sådan der, oh, kæft det skud mand. Sådan der mand. Hvor er det vigtigt? Hvor er det vigtigt? Jeg tror faktisk ikke, at man ville score derfra. Hold da op et mål. Det var faktisk et rigtig godt mål. Okay, vi stopper. Stop. Sosu. Gå ned. Defensiv midtbane. Ja. Der er ikke nogen grund til at satse det hele vildt. Nu kører vi stille og roligt. Topalov. Tager vi bare på dødbold. Du er tæt på. Tersag. Dytko kommer ind. Nej, det gør han sgu. Nej. Ja, det er fint. Kom så. Lang bold frem. Skal noget forsvar? Der er ikke rigtig noget forsvar. Hvorfor kunne du give ham? Gå ham. Sådan der. Forsvar spiller rigtig godt. Fedt at se. Det er vigtigt, at de har en god kamp. De må bare ikke score. For alt i verden ikke score. Sådan der. Gør der. Vi er med nu. Indkast til Kapati. Jeg kan ikke udtale hans navn, det tør jeg heller ikke. Kom nu. Okay. Det ser fornuftigt ud. Jeg tror, vi holder 1-0 sejr. Det er meget vigtigt, hvis vi får den 1-0 sejr. Ja, bare spil rundt. Bare spil rundt. Spil rundt. Spil rundt. Spil rundt. Rally. Det er fint. Og så fløjer vi af dommer. Fløjt nu af. Davidov. Skal det skydes? Nej, offside. Nej. Ja, okay. Nå, vi vinder 1-0. De brænder straffe. Er det tæt på. Hold nu op, du er tæt på. Det kunne gå grueligt galt det her. Og Davidov score. Det er vigtigt. Så er det bare returkampen. Jeg tror lige, vi hviler spillerne. 2 dage.
og så stiller vi bare med samme opstilling mod i returkampen. Det tror jeg, det er det, vi gør. Det er det. Så returkampen lige om lidt. Spændende. Så er vi klar til næste kamp. Returkampen mod Karpaty. Vi stiller op med fuldstændig samme opstilling som sidste kamp. Og så må vi se, om det er nok til, at vi kan få sådan en oprykning. Det bliver svært, det er der ingen tvivl om, men ja, jeg håber det er nok til, at vi kan klare den. Jeg tror allerede, at vi starter lidt en forsigtig tilgang. Og det er koncentration. Vi skal køre den stille, roligt, sikkert hjem den her. Ikke for meget. Karev. Bruninho. Der fik du også score til 1-0. Nej. Hvor er det sindssygt. Hvis jeg kunne holde det her. Da. Hvis vi holder den her hjem. Det er et vanvittigt resultat, hvis vi rykker op i første sæson. Bare lad tiden gå. Lad tiden gå op. Men de skal op og score 3 gange. For at de er videre. Godt, Manny. Skåret. Nej. Men det var et meget mærkeligt mål, det der. Jeg skal se gengivelse. Kommer indkast der. Og så kommer han op der. Hvad sker der så? Det er ham der, nej. Ham der scorer, Meremic. Kommer ud der. Og så skyder han. Okay. Mærkeligt. Åh, det er en svært mål, mand. Okay, fint nok, vi står i det. De skal stadig også score 2 gange. Vi har et udebanemål, det er det vigtigste. Vi har et udebanemål. Nej, udebanemål gælder ikke den her. Det er rigtigt, udebanemål gælder ikke i det her playoff. Det har jeg lige læst. Så udebanemål gælder ikke. Så hvis vi scorer 2-2, så kommer vi ud for længe spilletid. For udebanemål, det er ikke mere gældende end almindelig mål. Oh, hold den nu, drenge. Hold den nu. Nej. Altså nu står vi uafgjort. Det vil sige, at kommunen straffe, hvis den stopper nu. Kom nu, find frem. Det kommer der. Kom nu. Sådan der. Sigur, så bare frem med den. Sosu. Shatnov. Bruninho. Sosu. Kør. Skyder. Ja, okay. Fint nok. Det er godt. Det er det ikke. Godt reddet. Sætter ned en defensiv midtbanespiller. Ja.
Sosu, han spiller på mig til, så det er fint nok, han ryger ud nu. Og spiller med en defensiv midtbanespiller. Vi er tæt på at rykke op, det er helt vildt. Den er meget, meget tæt nu. Kom nu, drenge. Lige hold den hjem. Hold den nu. Vi kører stadig balanceret. Og nu meget defensiv. 406. Der er 3-4 sekunder tilbage. Nej, vi rykker. Åh, de scorede 2-1. Det skulle forlænge spilletid jo. Det er noget juks det her. Jeg vil ikke udstraffe. Jeg magter simpelthen ikke skal udstraffe nu. Hvem du udskiftede, det er så dårlig form. Jeg skal bare fortsætte med det her. Jeg vil ikke udstraffe. Jeg vil simpelthen ikke udstraffe. Kom nu. Men ny. Shut up. Nej. Hvis jeg udbaner mål, og det galt, som det plejer at gøre i international fodbold, så var vi rykket op. Men ikke i Ukraine. Forbander Ukraine. Ej, vi overlever ikke en straffesparkskonkurrence. Det er ikke med det hold her. Prøv at spille op, du kommer ind. Meldny. Ej, nej, det er ikke godt nok, det er ikke godt nok. Sådan der. Prøv at spille op. Topalov. Så jeg sige. Ah, Bruninho skal løbe efter den. Så, ind og vend. Davidov. Nej. Nej, det er offside. Nej. No. Straffespark. Vi må se, hvordan det ender. Okay, det starter. Jeg troede lige, han havde den. Shut den op. Jeg ved ikke, hvad det betales. Skyd. Sådan er sikkert. Kan vi ikke lige se fra en anden vinkel? Sådan der. Det er måske lidt bedre. Rak. Meldny. Skoene. Sådan der. Og så vendte med Davidov til det tredje skud. Lidt taktisk. Han skulle være den bedste sparker vi har. Det er Franco, du brænder. Du brænder. Davidov, kom så. Nu ligger han på dig. Åh, det er tæt på, mand. Ej. Topalov. Skor, du har bare skor. Okay, så skal de bare brænde. Brænd nu. Og så skruer vi. Brænd nu.
Brænd, han brænder, han brænder. Hvis vi brænder nu, så er vi ude. Og hvis vi scorer, så skal vi, så fortsætter den. Shagurko. Kom nu. Det handler om oprykning, det her. Mange, mange penge. Så er det sikkert. Så er det en og en. Okay, vi skal bare score. Vi skal bare score, så rykker vi op. Hvis vi scorer nu, så er vi rykket op. Kom nu. Højre bakken skal skud. Det er meget interessant det her nu. Jeg tager ikke. Kom nu. Kom nu. Nej. En mere. Nu skal vi også, vi skal score nu. Vi skal ud i det 7. til hver nu. Det vil sige det 14. straffespark. Nu er jeg så købt 10 jo, 5 til hver. Nu er det 14. samlet. Bruninho. Kom nu, du skal score. Nå, det koster også din sæson mere i næstbedste række. Ej, nej. Nå, vi må jo tage en sæson mere i den næstbedste række så. Jeg træder til at spille en hel sæson, og så ender man sådan her. Hvor er det forfærdeligt. Hvor er det dog forfærdeligt. Vi slår rekord. Bedste placering nogensinde. Fik en tredje plads. Volin, de blev også nede. Arsenal Kiev, de slog dem. Olympic Donetsk rykker op. Og Liv rykker også ned. Nå, det var det for den her sæson. Jeg vil sige tak fordi I så med. Vi tager en sæson mere i den næste bedste række i Ukraine. Og så må vi se om det ikke går bedre næste gang. Tusind tak fordi I så med. Kære det godt. Hej.